Jamen, godmorgen Jørgen Gjelstrup. Godmorgen. Det er jo den første dag i laksesæson ved Breå. Ja. Og jeg kan se, at du har slået noget hårdt til fra morgenstunden, og klokken er ikke engang 8 nogen, og vi vil rive ud og tage bælter den første. Ja. Hvor stor er den, Jørgen? Den er 95 cm. Okay. Hvad tager du nu? Jeg tager nu vorm. Og vorm? Okay. Hvad, det er noget prægtigt. Det er noget, næsten ser ud, som om den lige er stikken op af, vejret her. Hvad siger du? Jamen, det er den jo, for du kan se, hvad konditionen i. Den er jo kanon. Ja. Et. Og jamen, jeg kommer til i år, og smider min prop ud og drive 10 meter bak ved med vinden i vand. Og så giver jeg 20 meter bak ved, smider nu igen, og så surer den sig til sig. Og så begynder jeg at spole lige så langt som min, og lige pludselig så giver jeg noget vand med krog i kæbe. Det var en kanon oplevet. 17 minutter. Og så i fangstnet? Og så i fangstnet. Og så op med kram? Op med, ja. Okay. Vi kender det vægtunden nu. Den finder vej til at se noget for mig, om kontrolleret vægt. Nemlig. Hvad blev det egentlig til sidste år, Jørgen, for det? Jamen, der fik jeg jo, jeg fangede 2 laks, og det er nu. Jeg fik en laks på 7 kilo, som jeg tog med hjem. Og så fangede jeg kun 4 havørte. Okay. Det er sådan stod tilbagegang og havørte i Breå. Javel. Og fiskekort i Breå, hvor kan vi købe dem hen? Det kan du købe nede ved Klint. Der er dagkort, ja. Og Gammel Krog og Kuat i Kloster. Det er flest af, hvis man går ind og Breå hjemmeside, så kan man se det. Fint. Tak for det, og knæk og bræk. Ja, selv tak.